Jeg får møde en masse andre unge iværksættere og får netværk og snakke om iværksætteri. Ja, netværk og iværksætterdrømme var det helt store tema, da Studentervæksthus Aarhus og det stærke unge iværksættermiljø i Aarhus for første gang satte hinanden stævne her på Dog 1. Noget 60 likes for 60 minutter. Setupet er, at ca. 33 virksomheder, iværksættervirksomheder fra byen, fra byens forskellige vækstlag, er flyttet ind her og bruger den her meget, meget noble adresse som deres arbejde, deres kontor. Og ærnet har været fra Studentervæksthus Aarhus at række hånden ud og være en del af det entreprenørielle økosystem her i byen. Det vi gør, det er, at vi importerer nye mærker af hovedtelefoner, både til sport og til casual use. Og så promoverer vi dem på nettet og sælger dem over vores egen webshop. Som mange andre små startup virksomheder i Aarhus, er Earbuddy udklækket i iværksættermiljøet under Studentervæksthus Aarhus, der er en del af Aarhus Universitet. Og byen har i den grad brug for iværksættermiljøet, lyder det fra borgmesterkontoret. Det er enormt vigtigt for vores kommune at understøtte iværksætterimiljøet, fordi at vi har en målsætning om, at vi skal have 2.000 nye arbejdspladser om året, og her der kommer iværksættere med over halvdelen af de arbejdspladser. Mit problem var så, at jeg ikke kunne få udleveret min Porsche. En af de folk, der allerede har skabt en masse nye arbejdspladser, er superiværksætteren her, Toke Kruse. I dag skal vi tale om mig, men vi skal også tale om jer. Toke Kruse er blandt meget andet manden bag det succesfulde regnskabsprogram Billig Spilling, og han delte gavmildt ud af sine erfaringer på Dog 1. Hvis man fokuserer sin tid, i stedet for at have 8 forskellige ting at se til, eller 8 forskellige virksomheder, så kommer man altså ofte længere. Jeg har fået nogle konkrete svar på nogle spørgsmål omkring for eksempel marketing, hvornår man skal gå på markedet, hvad der skal til for at være en succesfuld iværksætter. Men mest af alt synes jeg bare, det har været rigtig inspirerende, og Toke er jo rigtig god til at snakke og fortælle om sine projekter. Og han virker som en meget energisk mand med passion for det, han laver, så mest af alt har det bare været rigtig inspirerende. Inspiration og netværk er det helt afgørende for at nære iværksætterdrømmene. Og virksomheden Brand by Hand, der laver hjemmesider og webshops, fik stort udbytte af dagen på Dog 1. Vi tager for det første nogle nye kunder, nogle nye potentielle kunder, nogle møder og så en hel masse læring og inputs fra folk, der er kommet forbi. Og så tager vi inputs med fra de oplæg, der har været. Det har været spændende at høre både om at pitche og også Tokes oplæg omkring, hvordan man skaber en succesfuld iværksætter. Thank you.